med det med igen, og så får vi lige Isabella med os. Du må huske at like alle mine film på YouTube. Vi er oppe på 8.000 likes, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Men nu får I lov at se Anna Mette igen. Og så tænker man, ja ja, det er fint nok, det er jo bare film og action og alt det der, men det sker faktisk også sådan i virkeligheden. Og i lørdags blev det mindet om det, da nyhedsmagasinet Der Spiegel kunne afsløre, at den tyske efterretningstjeneste faktisk har spioneret blandt andet i det danske indrigsministerium. Ja, det betyder jo altså ikke nødvendigvis, at det er James Bond-typer, der har listet rundt på Christiansborg, eller der har været skudepisoder og biljagter, men det står sådan moderne og virkelig spionage så i, ja det ved du. Flemming Spidsbo, du er seniorforsker i international sikkerhed, du er efterretningsekspert, og så er du altså også... Og vi lige får Annemette med os, og Isabella med. Nu tænkte vi til jer lige om det her med spionage, som på filmlæret, som du altså kender fra filmene blandt andet James Bond. Hvor meget